Altså sådan rent visuelt, det der inspirerer mig også med musikvideoer. Der, eller, altså det er ikke mig, der laver min egen musikvideo. Det er ikke mig, der står og instruerer. Jeg har måske nogle idéer, men det er nogle andre, der ligesom filmer og instruerer og grader og klipper. Og, men det, der inspirerer mig mest, og det, der har sat største indtryk på mig igennem min 27 år her på jorden, det er Hype Williams. Og der er ikke, du kan ikke, altså, der er ikke nogen, der kan måle sig med ham. Han er den største. Hvis I har set den der film, han har lavet, der hedder Belly. Det er bare en lang musikvideo, som jeg mener. Men på en sprøde måde. Altså, han var den også, han var den første til at køre to musikvideoer. Kan vi sådan der Neo So Sick? Og så der, hvor han står og har helt cry op i et eller andet bjerg. Eller sådan noget. Eller op i en eller anden skihytte med sådan en hat. Så kører den to. Så bagved så er der sådan en helikopter skudt af alle mulige bjerge. Og så bare ham, der står og har det helt sådan... Det var legendarisk, den kørte i 2-3 år. Altså den der stil med at putte to videoer, og så de der sorte bars, der normalt er ovenpå og nedenunder, så smækker du bare en video ind på den. Det var her, hvor jeg var den første til at gøre det. Jeg var den første til at rigtig bruge green screen i musikvideoer også. Altså sådan rigtig bruge det. Busta Rhymes' Hoo-ha er et sindssygt musikvideo. Han bruger sådan nogle rigtig klassiske filmiske effekter. For eksempel det der med, hvis du laver et stribet rum, som er småt i den ene ende og stort i den anden ende, så kan du filme det, så det giver et optisk bedrag, at en stor mand og en lille mand, de ser lige store ud. Det, så har han så bygget sådan et rum, hvor Busta Rhymes hopper rundt og er helt underlig, hans mærkelige tøj ser sindssygt ud. Nogle andre musikvideoer, også Hoo-ha faktisk. Green screen, så har de puttet Busta Rhymes op på en trampolin, filmet ham op foran en trampolin, og så har de bare smækket masser oven på hinanden, mens han står og rapper foran det. Det der med at optage i en Hype Williams musikvideo, Busta Rhymes, Give Me Some More, der har de lavet mange skud, hvor de har optaget i, hvad hedder det, altså de har spolet hans musik, hans rap i halv tempo, og så har han bare stået med normale bevægelser og rappede det i halv tempo, så er det spolet op til 100%, så han rapper normalt tempo, men hans krop bevæger sig fucking hurtigt. Det synes jeg er fantastisk. Det gjorde så stort indtryk på mig, da jeg var barn. Også det hele, det var sådan lidt... Specielt Give Me Some More, den havde også en meget cartoony vibe, meget tegnefilmsagtig. Det er i starten. Den skal I gå ind og se. I starten, han løber rundt, sådan en lille barn, Busta Rhymes' lille barn, fell down and he bumped his head. Somebody helped him up and asked him if he bumped his head. He said, yeah. So that mean you gonna switch it on him? I said, yeah, flip mode. Flip mode is the greatest. If I ain't gonna be part of the greatest, gotta be the greatest myself. Come on. Det er det sygeste. Han er sygt, hvad er det for en intro lig? Og så sådan barn, der bliver sådan en psykomonster, der så jagter en eller anden herre lækker sort kvinde rundt i sådan et hus. Det har nogle rigtig fede effekter også. Der sådan, hun kravler op af et køleskab på et tidspunkt, for nu skal flygte fra det der monster. Og der har de bare lagt det ned på siden, så hun kravler henad. Men så har de flippet det. Altså, jeg synes, selvfølgelig har det også været meget flot i de her år med sådan noget 50 Cent Just a Little Bit overpoleret over, hvad kan man sige, altså sådan meget pop-videoer. Det har selvfølgelig også været flot. Men jeg synes hiphop er ved at komme tilbage til noget eller Hype Williams, hvor folk tør at prøve anderledes ting og tør at prøve at udfordre mediet lidt. Og jeg synes, at der har været for mange år, hvor at folk har ikke turde gøre noget anderledes, eller de har været for dovne, eller de har ikke puttet penge i. Hvis man kigger på Johnsons musikvideo med Kig Forbi, i hans tekst, der er han i biografen og kan ikke snakke med sin dame, fordi at han er i biografen, og det er derfor, han visker. I hans musikvideo, der står han på en basketballbane nede bag de gamle... nordiske filmstudier eller sådan noget. Man kan bare se, at de har været en kameramand, og så har det været Johnson, sådan, gå ned på den her basketballbane og skud en video. Og det var super uinspirerende. Af kraft af, at YouTube er kommet frem, og at kamera er ikke blevet... hvis du skal have en ordentlig... Så ruinerer det der ikke. Altså, man kan godt, du ved, købe sig frem til noget, der ligner noget godt. Det har gjort, at folk har kunnet eksperimentere og tør eksperimentere, fordi at før i tiden, du ved, så skulle du ligesom have alle mulige
cosigns og alle mulige skulle give den op for dig, før du fik lov til at lave det. Eller nu er du bare lave det og lægge det ud, og så hvis det er sygt, så er det sygt, og så følger folk dig. Og det synes jeg er ved at ske i hiphop med musikvideoer igen. Jeg nyder at kigge på musikvideoer igen for første gang i mange år. Fordi hvis du kigger på de fleste musikvideoer fra 2008 til fucking 2014, altså der er, det er lige det er altid det samme, altså en slow motion skud ind på klubben, du ved, Dave Chappelle der lige har glædet det noget doo-doo, og så træder du over Dave Chappelle i din minkpels, forstår du mig? Det var bare sådan der, det var bare kom nu, det er sådan jeg kan godt lide spaghetti bolognese, men hver dag i 8 år, for så du mener, prøv lige at putte et eller andet andet ovenpå. Bare et eller andet. Lad os lige prøve at switche den op bare en enkelt gang. Sådan. Jeg synes, det var nogle hårde år for musikvideoerne. Men det var også, der var ikke, altså jeg ved ikke, om I kender en lille kanal, der hedder MTV, men da Louis var barn, der kørte musikvideoer på MTV. Nu kører der sådan noget, de unge møder op i USA, og jeg har ikke set MTV flere år. Sidst jeg så MTV, der var ikke musik på mere. Der var reality-programmer, Date My Ex, og Let's Take a Shower Together, and also Date, But I Don't Know You. Altså sådan nogle helt fucking ex. Bare en eller anden hassekos. De har haft tre hatte med tre forskellige ting. Sådan der, okay, dating-program, okay, shower, okay, et eller andet, og så de puttet det sammen. Det er så random. Det har ikke, altså, det har ingen mening. Og der mener jeg så, at i kraft af YouTube kommer tilbage, så vi ikke brug for MTV mere. Nu er det selv gået ind og finde det. Det nice ved MTV var bare, at der var en VJ på, der ligesom viste dig, hvad han synes var fedt i gamle dage. Det kræver mere arbejde nu at finde det selv. Man kan selvfølgelig bare gå ind og følge Louis, fordi han er en hvad kan man sige, en connoisseur og en tastemaker, eller hvad man siger. Men hvis man ikke følger Louis, så kan det selvfølgelig være et stort arbejde. Gå ind og følge Louis. Nu. Hvor jeg får alle mine nyheder fra, det er Worldstar Hip Hop. Hver eneste dag er jeg inde og kigge på Worldstar Hip Hop, og det er den bedste side, der nogensinde er sket i jordens historie. Der er mange, der siger, det har sat os sorte mennesker tilbage i flere år, men jeg elsker Worldstar. Rest in peace Q. Det er et fantastisk medie. Det er en blanding af nogle slåskamp-videoer, nogle videoer, nogle store røve, nogle reelle nyhedsvideoer nogle gange, og så bare hiphop-musik. Og der kan du også bare submit dit eget, så det er jo alle mulige. Der er så Worldstar, der gør sig til smagsdommer, kan man sige, men jeg synes, de har god smag. Og så kan du også, du kan godt betale dig ind til sådan, for din lorte musikvideo på, men så skriver de også sådan et eller andet, at de har betalt for det paid content, et eller andet, så dem skal du bare undgå for det meste. Men for eksempel gå ind og tjek Stitches, S-T-I-T-C-H-E-S, Stitches ud med Brick in Your Face, den fandt jeg på Worldstar Hip Hop, jeg var ved at skide i bukserne altså. Sådan en, jeg tror han er græker eller sådan noget, 19 år gammel, 18 år gammel på det der tidspunkt, jeg har aldrig set så pumpet en 18-årig før, han ligner en fucking monster. Så har han en så stor hanekam her, sådan noget krøllet hår, og så har han sådan nogle, sting hedder det på dansk, stitches, sjov nok, tatoveret her, fordi han aldrig stikker til politiet, en AK-47 i ansigt, han ser så grov ud, kæmpe guldtænder. Hele hans sang handler om, hvad fuck du vil gøre, hvis han putter en brick i dit face. Så det synes jeg er et fantastisk eksempel på, hvordan at... Fordi han er en ingenting. Han laver den der video ud, og så lige pludselig så fik han noget hype. Så endte han så med at beef med The Game og blive slået ud af The Games manager og sådan noget. Så han dræbte sin karriere lige så hurtigt, som den var gået i gang. Men det er bare sjovt at se, hvordan at folk kan blow up uden... Altså, du har ikke brug for de klassiske pladeselskaber mere. Du har ikke, hvis du, det er lidt ligesom sådan nogle virale hits på YouTube. Så du mener, hvis du rammer, så rammer du. You don't need nobody. Altså, du kan sagtens gøre det selv. Så Worldstar. Så du mener, det er det bedste. Hvis du nogensinde er oppe og slås, jeg ved ikke, om jeg er oppe og slås, hvis du nogensinde hører en råbe Worldstar i mellemtiden, så giver man ekstra liv, for du gider ikke være ham der, der ligger hele fucking, mens de står og filmer dig ansigt, World, yo, he got knocked the fuck out, Worldstar, det, jeg har jo glemt det. Hvis der bliver Worldstar, så slås Louis for livet. Altså, for så er det, mener? Det lover jeg dig, jo, fuck mig, jeg skal aldrig ligge der, glem det. Men jeg er tit ham, der går rundt og filmer og råber Worldstar, det er fucking grineren. Worldstar! Så hvis I ikke fik fat i det, worldstarhiphop.com.
Altså det sidste, jeg udgivet, det er en mixtape, der hedder 2017 med 7 numre. Og grunden til, at jeg udgiver det som mixtape, altså mixtape kan man sige, det er fordi, det ligger ikke på streamingtjenesterne. Jeg har ikke sat hele den der mølle i gang, men det skal igennem DiscoX og sådan noget. Det er bare blevet udgivet på SoundCloud og YouTube til folket. Fordi at jeg synes, det er nogle fede numre, og jeg har så stort et output. Jeg har lavet i hvert fald et track per gang, jeg er i studiet. Så lige så står jeg med 40 sange, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre af dem, forstår du, mener jeg? Og så synes jeg, det er meget egoistisk at tørre sig af røven med dem, og bare være sådan, det er sjovt at se. Fordi hvis bare der er én person derude, der sådan føler et af de der numre, så har jeg jo, altså så har jeg gjort deres dag bedre, eller forstår du, mener jeg? Så har jeg gjort det, jeg skulle, så har jeg gjort dagens gode gerning, så har der puttet nogle gode point i karmabanken. Så kan det være, at Louis finder en punk et eller andet sted liggende med nogle penge i. Forstår du, mener? Altså, jeg siger, at det hele går rundt. Min pointe er, at man skal ikke være nærig med sin musik. Det synes jeg ikke. Og man skal ikke være perfektionist. Mange er sådan der, bruger et halvt år på at skrive et track. Men det er ligesom, hvis Gucci Mane siger, når du maler et maleri, så går du heller ikke tilbage hver måned og maler det om, eller hver uge og maler lidt videre på det. Så maler du det, bum, videre næste maleri. Og det er også sådan, jeg lidt ser det som med min musik, og ud af, der er mange, der siger, at du ved, det er kvalitet eller kvantitet, men jeg ser ud af kvantitet kommer kvalitet af sig selv. Så jeg føler bare, at lægge en mixtape til folket var det rigtige at gøre, fordi jeg havde nogle numre, som jeg godt kunne sætte i en proces med alle mulige pladeselskaber om at blive singleudgivelser, men jeg stod egentlig med et, hvad kan man sige, body of work, altså hvad kan man sige, fuldt et produkt fra ende til anden. Så hvorfor ikke bare give det til folk? Altså, jeg taber ikke noget på det. Du ved, okay, så måske lidt streampenge på Spotify, men come on, man. Ligner det, jeg kommer med kalot? Louis tilbage på 2017.